Hej, Jo. Ja, nå, men det er Sille og Sara i hvert fald, hvis du vil sige. Ja, filmen De Ville foregår i et gymnasiemiljø og tager ligesom udgangspunkt i det her eksperiment, som herr Winger han udfører på klassen, som har til formål at vise, hvordan at diktatur stadig kan opstå i visse miljøer, og hvordan at folk, nogle mere end andre, er tilbøjelige til at bukke under for en leder og følge med en gruppe. Og det ses tydeligt i filmen, hvordan, som sagt, at nogle er mere tilbøjelige til at bukke under end andre. Og især til sidst, der ses det, hvordan den her gruppe tages til ekstremerne, og det sker især for en af gruppens medlemmer. Ja. Og på første dag af projektet, der starter herr Winger ligesom ud med at være den her imødekommende og venlige leder, der ligesom lader gruppens medlemmer lidt fastlægge reglerne selv, og der på den måde så fremstår han ligesom som en demokratisk leder. Men det viser sig så, at han er ude på at ligesom manipulere og omvende gruppen til et mere diktatorisk styre, hvor han så bliver den autoritære leder. Og hans måde at føre undervisningen på, det gør ligesom, at flere af eleverne de finder det mere interessant, fordi de er med til at forme den selv. Og Winger, han får ligesom gradvis på den måde mere og mere magt over eleverne. Winger indfører disciplin i klassen, og det føles som til, at han bliver tildelt mere magt, og at han bliver den autoritære leder, som sagt. Og klassen skal nu tiltale ham med respekt, de skal kalde ham med Winger, og de skal rejse op hver gang, de siger noget i klassen. Ja, og allerede på anden dag af den her projektuge, der ses det tydeligt, hvordan at klassen har lyttet til lederen herr Winger. Og det ser vi for eksempel, da herr Winger han træder ind i klassen, hvor at hele klassen de rejser sig og i kor siger godmorgen herr Winger, hvilket understreger, at klassen ligesom allerede er opslugt af det her koncept, og altså ikke stiller spørgsmålstegn til den disciplin, som Winger han forsøger at indføre i klassen. Derefter så får Winger hele klassen til at trampe i takt, og det får mange af eleverne til, eller mange af eleverne ser det her som værende meningsløst i starten, men når de endelig tramper i takt, så får de den her følelse af fællesskab og en følelse af, at gruppen er en samlet enhed. Til slut, der på anden dagen, der aftaler de en uniform, som de skal bære i skoletiden, som er en hvid skjorte og jeans, og den her uniform, den kommer til at kendetegne gruppen. Den kommer til at give de enkelte medlemmer en tilhørsfølelse til gruppen, og den bliver ligesom til den her enhed. Samtidig så er uniformen med til at dehumanisere gruppens medlemmer, i det at deres identitet og det, som oprindeligt kendetegnede dem som individer, fjernes, og de bliver i stedet alle ens og lige ved at bære den samme uniform. Og så på tredje dagen, der møder klassen så op i den aftalte uniform, men Kao, hun er altså en af de eneste, der dukker op i noget andet tøj end de andre. Og det resulterer ligesom i, at hun føler sig udenfor, lige så snart, at hun møder op og ser, at alle er ens i tøjet. Hun følger altså ikke den her aftale med påklædning, og oplever derfor konformitet, altså gruppepres. Og et eksempel på det, det er for eksempel, at hvad hedder det, læreren herr Winger, han det ignorerer, da hun rækker hånden op i timen, hvilket nok skyldes, at hendes beklædning ikke er den, som de havde aftalt, og dermed bliver hun altså ikke accepteret på samme måde som de andre elever. Ja. Og i klassen, der dannes der de her uformelle roller, som ligesom kan kobles på Arne Sjølunds teori om uformelle roller. Hvor der opstår ligesom en leder og medløber og passiv og den perifære, og disse roller findes altså i gruppen i klassen. Lederen er ligesom læreren herr Winger, som i undervisningen han fungerer han som leder. Uden for undervisningen der er nogle af gruppens medlemmer mere frem end andre, og det er altså dem, der er medløberne, og det er personer som Marco og Tim, som ligesom er med til at føre gruppen, når den egentlige leder ikke er til stede. De understøtter lederens ambitioner i gruppen, og til slut der skifter Marco dog rolle fra medløber til at være den perifære, som ligesom, fordi han bliver udskammet her i slutningen.
Så er der de passive, som ligesom er dem i gruppen, som ligesom bare følger med og gør det, de andre i gruppen gør, og de følger med løberne, og de siger ikke deres egen mening. Så er der den perifære, som er Kao til at starte med. Hun er ligesom afvigende i gruppen, og hun er den, der bliver mest udsat og udskammet i gruppen. Og man kan også kalde hende det sorte form, og så til slut så bliver Markus også egentlig perifære. Yes. Ja. Så har vi valgt at fokusere på bølgen som gruppe. Ja, bare fortsæt. Og hvad hedder det? Det kan være nok, vi gør det. Ja. Ej, vi tager lige op. I skal bare skifte den. Det er den bølge. Sorry. Du skifter den ikke. Okay, jeg ved, at der ikke er nogen vand på uformel. Yes. No. Vi har valgt at fokusere på bølgen som gruppe, og bølgens gruppeidentitet er meget stærk. Der bliver ligesom skabt den her holdning om dem og os, og gruppens medlemmer isolerer sig altså meget fra alle de, som ikke er medlemmer af bølgen. Og bølgen bliver realiseret ud fra mange tiltag, som blandt andet, at gruppen bliver tildelt navnet bølgen, og medlemmerne har den her specielle hilsen, som kan sammenlignes med Hitlers Heil under nazismen. Og gruppens medlemmer laver den her hjemmeside og laver et slogan til gruppen. Og alt det her, det sker altså uden for undervisningen, hvilket ligesom understreger, hvor stor en betydning at gruppen, eller at bølgen har for gruppens medlemmer, når de altså også gør det her uden for skoletiden, hvor deres egentlige leder ikke er til stede. Maler gruppen også deres logo, den her bølge, rundt omkring i byen med graffiti, og det gør de også i deres fritid, og det gør de, fordi de ønsker, at folk skal bemærke dem, så derfor plaster de deres slogan rundt omkring i byen. Og det her, det er altså et eksempel på massehypnose, i det, at gruppen tages til ekstremer og udfører det her hærværk. Massehypnose, det kan godt ske uden, at føreren er til stede og er den, der er i centrum. Fordi for eksempel i det her eksempel, der sker det helt af sig selv, at de enkelte medlemmer giver deres selvkontrol til gruppen, og lader sig forføre en slags kollektiv hypnotisk visstemning og udføre det her hærværk, som de er bevidste om er kriminelt. Ja, den skal ikke. Bølgen isolerer sig ligesom fra ikke-medlemmer, og det ses blandt andet ved, at Karo ligesom ikke må komme ind på skolen, uden at hun laver den her bølgehilsen. Og derudover bliver heller ikke lukket ikke-medlemmer ind under den her vandpolekamp. Og generelt er der i gruppen en ikke så god holdning til ikke-medlemmer. Er den gået igen? Ja, hvor er det så? Kan du ikke slå det fra? Jamen, altså, det er samme slide. Okay. Ja, generelt er der jo gruppen en ekstra god holdning til ikke-medlemmer, og det skaber ligesom et pres på bølgens medlemmer, da ingen vil stå ude for gruppen, fordi at vi mennesker ligesom er et flokdyr, og vi er færdige i grupper, og ingen vil ligesom stå ude for gruppen og føle sig alene eller holdt udenfor, fordi det bare er imod vores overlevelsesinstinkt, da det er meget svært at overleve alene end i flok. Ja, så har vi også valgt at fokusere på episoden i hallen om lørdagen. Og her der mødes hele gruppen i aflagen på skolen kl. 12, hvor at herr Winger ligesom er taleren, som er i centrum over for gruppen. Og så gruppen er så dem, der lytter. Og de hilser igen her i stilhed med deres bølgehilsen. Og så går det ligesom i gang, og der ses igen et eksempel på massehypnose i det, at de enkelte medlemmer i gruppen, de igen opgiver deres selvkontrol i gruppen og lader sig forføre af den her stemning, som kan sammenlignes med det, der foregik under Hitlers taler, hvor at han jo også var, taleren, som ligesom brugte de her forskellige ting ud, og så blev hyldet af, publikum. Det samme gør herr Winger under hans tale, hvis man kan kalde det, i hallen. I stedet for at være den her demokratiske leder, som han startede ud med at være, så
som han gjorde for at manipulere klassen, så ender han altså ud i at være den autoritære leder, og det er episoden i hallen et godt eksempel på. Gruppen ender med at gå imod Marco, fordi at han ytrer sig imod gruppen og ligesom ønsker, at gruppen skal splittes. Og dermed bliver han forræderen eller den perifære rolle i gruppen. Ja, så er det ligesom det her spørgsmål med, hvad man vil gøre for en autoritær leder. De her medlemmer af gruppen, de bærer ligesom Marco op til Havinger, fordi de ligesom får besked på det. Men så er det Havinger spørger, hvordan de vil straffe den, så ved de ikke rigtig, hvad de skal gøre. Og det her kan ligesom sammenlignes med Milgrøns forsøg om den autoritære leder, hvor det undersøges, hvor langt en forsøgsperson vil gå for at straffe en anden person, blot fordi at en autoritær leder ligesom bedre forsøgspersonen om det. Og der var resultatet ligesom, at 26 ud af 40 personer gik hele vejen, hvilket jo siger noget om, at vi som mennesker ofte fralægger os ansvaret, når ordrene ligesom kommer fra en autoritær leder. Ja. Så alt i alt, så forsøger Vinger altså at vise, hvor langt man kan gå, når man har en leder, som giver ordre, og når man har en gruppe, som man følger. Den skifter jo ikke. Jo, tryk på musen. Ej, den er da ikke skiftet til vores anden. Nej. Ja. Sorry, vi har den tekniske problemer. Nå. Men han beviser altså med sit forsøg, at at man ofrer sig, eller at nogen i hvert fald ofrer sig selv for gruppen. Og det kan også sammenlignes med befolkningen under Hitlers styre, som er ligesom bukket under for Hitler som leder. Og til sidst så får gruppen Havinger, han får til sidst gruppen til at indse, hvor dybt de er faldet ind i diktaturen. Selvom at deres oprindelige teori jo egentlig var, at der ikke kunne finde at diktatur ikke kunne finde sted i nutiden, hvilket Havingers forsøg som modbeviser. Tim, han er den, som eksperimentet har størst indflydelse på, hvilket tydeligt ses til sidst i filmen, hvor han truer med den her pistol, fordi han føler sig så magtesløs og gerne vil protestere imod, at gruppen er på vej til at ende. Og han ender som at skyde et af gruppemedlemmerne. Og det skyldes altså, at Tim han endelig fik det her sted, hvor han følte sig hjemme og hvor han hørte til. Og lige så snart det så går op for ham, at gruppen er ved at blive opløst, så bryder hans verden sammen. Og det er altså fordi, at bølgen som sagt var Tims liv, og han kan ligesom ikke klare, at det ender. Så Tim han tror altså at have vinger, men ender med at skyde sig selv, fordi at han ligesom ikke ser grund til at leve. Han føler ikke, at han er noget uden gruppen, og hvis man ser på det, så kan man sige, at Tim oplever en form for identitetsforvirring, i det at han ikke ved, hvem han er, når han ikke har bølgen. Så for ligesom at opsummere, så er bølgen et grundlæggende eksempel på massehypnose. Fordi når mennesket færdes i grupper, så opstår der psykologiske processer, som ikke er til stede, når man færdes alene. Og det medfører altså, at man i grupper ikke handler, som man ville have gjort alene. Man opgiver ligesom en selvkontrol, at man lader sig føre af andre. Og eleverne i gruppen, de bliver opslugt af en stemning, som ligesom gør dem blinde over for konsekvenserne for deres handlinger. Vi mennesker er som sagt et flokdyr, og vi har derfor en flokmentalitet, der gør, at vi ikke ser os selv uden for gruppen. Vores instinkt, det råder os til at være medlem af gruppen, og det er helt generelt lettere at overleve i en gruppe end alene. Presset i gruppen gjorde det derfor svært at melde sig ud af gruppen, eller at sige en upopulær mening, og de eneste, der egentlig gjorde det, det var Marco og Caro, der ligesom turde gøre det, og de blev begge to udskammet. Filmen giver derudover et bedre forståelse for Hitlers politik og hvordan han ligesom omvæltede Tyskland under 2. verdenskrig. Han som leder hjernevaskede en hel nation til at stå med ham og hans holdninger, selvom de måske ikke var så gode. Yes, ja. Og vi beklager lige PowerPointen, men det virkede altså ikke. Nej, det kan lige sende til dig. Vi havde lavet en i hvert fald.